Hvem er hurtig, stærk og størst? Ja, ikke mig. Hvem slår den i hullet først? Nå, ikke mig. Hvem er altid frisk og rørlig, positiv og let medgørlig, fast i kroppen, klar i toppen? Ikke mig. Hvad skal man gøre? Jeg giver den gas med Vitapro, for Vitapro, de virker jo. Jeg giver den gas med Vitapro, for Vitapro, de virker jo. Hvem er altid frisk og rørlig, positiv og let medgørlig, fast i kroppen, klar i toppen? Det er jeg giver den gas med Vitapro, for Vitapro, de virker jo. Jeg giver den gas med Vitapro, for Vitapro, de virker jo. Giv den gas med Vitapro. Send sms aktiv til 1961 eller bestil online på vitapro.dk.